I Danmark er der generelt stort fokus på ligestilling og inklusion. Det betyder, at både mænd og kvinder har lige adgang til alle typer job og karriere. Der er fokus på, at alle uanset køn, seksuel orientering eller social baggrund behandles lige, og diskrimination er ikke tilladt, hverken i samfundet eller på det danske arbejdsmarked. I Ukraine er arbejdsmarkedet ofte præget af mere traditionelle forventninger til køn, seksualitet og status. Der kan være klare forestillinger om, hvilket job der passer til mænd og kvinder, og hvordan man bør klæde sig på arbejdet, eller hvem der kan være chef. Hverdagen på en dansk arbejdsplads vil ofte være mere uformel, end man kender den fra Ukraine. Det betyder, at i Danmark er arbejdspladserne typisk mere flade i strukturen, og det forventes, at alle, uanset baggrund og status, deltager aktivt og tager ansvar og initiativ. Det, som har været overraskende for mig, det er den mere flade struktur på arbejdsplads. Det har været lidt underligt for mig til at starte med, at for eksempel til frokost en chef eller direktøren kan komme og sætte sig ved siden af dig og spise frokost og lave jokes og snakke om alt muligt, som ikke er nødvendigvis arbejdsrelateret. I Danmark, at du kan bare komme ind i sin chefs kontor, hvor det er sådan mere åben dør-politik på de fleste arbejdspladser. Det, der er forskel her i Danmark, er, at man bruger bare fornavnet, også når man henvender sig til sin chef. Og det går begge veje. I Ukraine viser man tilhørelse til en bestemt klasse ved sit tøj, for eksempel. Og det oplever jeg ikke så meget her i Danmark. Det er okay at være påklædt noget uformelt, og selvom man er i ledelsesstilling. Den anden store forskel på det danske arbejdsmarked, det er, at det er et holdarbejde eller teamwork, som man siger det. Når man arbejder i et team, så er der også en ekstra følelse af ansvar, at okay, nu skal jeg også vise til mine kollegaer, som er i samme båd med mig på det her, at jeg kan gøre noget, eller gøre deres arbejde, eller hjælpe dem med noget. Det at når man arbejder med de andre, så er det fælles ansvar at løfte dem, der har brug for hjælp. Så man skal være proaktiv og fokusere ikke kun på sin egen opgave, men også se, hvad der sker omkring en. Det er godt at deltage i de der sociale arrangementer, og ligesom torsdagskaffe, eller kagetid, eller hyggelig snak, noget. Fordi jeg var overbevist, at jeg kom her for et arbejde, ikke for et chit-chatte. Hvorfor skal vi det? Men jeg lærte det. Det tog noget tid. Og nu sætter jeg virkelig stor pris på det, fordi nogle gange, hvis jeg har det dårligt, så kan mine kolleger komme frem til mig og spørge ind til, hvordan jeg har det, og det føles faktisk rart. Jeg kan sige, at jeg trives på min arbejdsplads, fordi jeg er ikke bange for at komme med nogle forslag og tage initiativ, og jeg kan se, at de sætter pris på det. Den måde, man kommunikerer med sine medarbejdere, er også anderledes. Der er mange ting, som skal forstås. Hvis man siger på dansk for eksempel, det kunne have været dejligt, hvis du har gjort det. Når man oversætter det til ukrainsk, så er det sådan, okay, det er ikke helt nødvendigt. Det kunne have været dejligt, men et chef mener bare, eller prøver på en høflig måde at sige, det skal gøres hurtigst muligt. Det blev rost, hvis man stiller spørgsmål. Det er altid godt. Først og fremmest afklarer man det, man ikke forstår eller misforstår. Men det, at man hører tilbage, tak fordi du spørger,
Det har jeg aldrig hørt i Ukraine. Det, at man kan være nysgerrig og spørge, men hvorfor gør vi egentlig det på den måde? Er det den bedste måde at gøre det på? Det er mega nyt. Kritisk tankegang. Ja. I forhold til, hvor frit man føler sig på arbejdsmarkedet, hvis man er for eksempel homoseksuel eller tilhører til et eller andet trossamfund, som ikke det samme som de fleste på arbejdsmarkedet, så synes jeg i Ukraine, det er stadigvæk et masser arbejde, der skal gøres i den front. Der er markant mindre sexisme her i Danmark, end der er i Ukraine. Da jeg arbejdede i Ukraine, så hørte jeg mange gange, "Nå, søde pige." Det har jeg aldrig oplevet her i Danmark. Her er der sygeplejersker, der er mænd. Jeg har ikke mødt en sygeplejerske, der er mænd i Ukraine. Og Pædagogerne, der er mænd. En anden kæmpe forskel, som jeg ser her, at man tager barsel. Det giver selvfølgelig kvinder mere muligheder i forhold til karriere. At hun kunne blive ved med at udvikle sine karrieremuligheder og ikke kun passe børn. Her er man nødt til at lære at navigere i den der balance mellem, hvor meget er jeg mor, og hvor meget er jeg en, der arbejder. Og at det kan faktisk kombineres. Der er mange fordele ved at være en del af arbejdsmarkedet her i Danmark. Personligt. Jeg elsker det rene vand, det rene luft, de jævne veje. Og når jeg arbejder og betaler skat, så ved jeg, at okay, det er der skattepengene bruges. Jeg elsker det. Separat fra det, det føles bare dejligt at være uafhængig og have sine egne penge. Uanset om man er i et parforhold eller man er alene med børn, så kan man have et godt liv, når man arbejder, ikke? Og udvide sit netværk og få nye venner, eller bare nogle gode mennesker i sit liv, ikke? Og bare flere muligheder. Man kan 100% klare sig alene med det, man får, hvis man er på arbejdsmarkedet. Det er en tryg følelse. Det er det, man prøver at finde hele tiden. At man er sikret i, hvad der skal ske i morgen. Og det er det, jeg tror, mange af i Ukraine er stadigvæk sådan stresset over hver dag, når de kommer på arbejde. Den der sikkerhedsfølelse. Hvis man er en mor med børn, så skal man huske, at på et tidspunkt flytter børnene hjemmefra, og man bliver alene. Og det måske føles tomt på det tidspunkt. Så det er dejligt, at man har noget andet end bare sin morrolle. Den anden ting, som er også rigtig god, altså det er vigtigt at have et netværk i Danmark. Det ville være rigtig svært, hvis man forholder sig kun til sin lille ukrainergruppe og ikke rigtig har nogle venner eller andet socialt liv. Og arbejdsplads, det er lige det sted, hvor man kan udforske det, og ofte det er bare en rigtig god ressource. Det var flere gange, hvor lige i starten, da jeg blev færdig med uddannelsen, at gennem kollegerne, så fandt jeg en lejlighed til at leje. Eller man finder noget, som man ellers kunne ikke have haft viden om. Så det er netværk. Ja, når man vokser op i Ukraine og tager sit uddannelse, så er det sådan, i hvert fald min generation, det var den forventning, at nu skal du fortsætte resten af livet på det her fag. Altså det er et stort beslutning, når du vælger, hvad for en uddannelse du skal tage, fordi det er noget, du skal leve med resten af livet. Den følelse har jeg ikke længere i Danmark. Nu har jeg skiftet branchen fuldstændig efter 8 år. Det er muligt i Danmark, og det skal man ikke være bange for. Det handler ikke om overlevelse her i Danmark, men mere om et liv.
Så der er mere frihed her, og man trives ved at bidrage og ved at være set. Man bliver set af det, og det er meget vigtigt. Det føles godt. Ikke? Det at være en del af det danske arbejdsmarked gør, at jeg er stolt af mig selv. Meget mere. Jeg ved, at jeg ikke kun er en mor. Jeg er mange ting. Og jeg kan bidrage, ikke, til samfundet, og jeg kan også vise min datter, at man kan nå alt muligt, hvis man gør sig umage.